Siger du, at jeg bliver grim? Men jeg siger, du bliver grim. Det ved jeg ikke. Det kan da godt være, at det kommer på et eller andet tidspunkt. Lige så rammer det bare ligesom en bus. Let's get it! Let's get it, boy! Hvad så sammen med jer? Velkommen til den her video, mand. Vi har dejlige Sofia Brown med i dag, ikke også? I kender hende. Kender hende? Det ved jeg. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Altså, jeg har snart 100k, du har 51. Ja. 51 dejlige mennesker, der følger med. 51? Nej! Har du 51, mand? Wow, mand, du synes... Vi har faktisk en privat gruppe. Jeg er nødt til at gå, vi ses. Nå, men i hvert fald, jeg tænker, I ligesom alle sammen har set det der, mine følgere, eller jeg læser mine følgeres hemmeligheder og sådan noget. Har du set sådan nogen? Jeg har set det rigtig, rigtig mange. Der bliver der rigtig mange af. Og ja. Nu tænker jeg ligesom, at jeg skal også have nogle views på det der. Men, ja, præcis. Præcis. Men altså, nu er det ikke fordi, vi gider lave sådan noget originalt content her. Eller jo, det gider vi så godt, så det tager vi om. Nu vil vi jo gerne lave originalt content her på kanalen, ikke? Så det vi gør, det er, vi tager et en, vi twister vi den lige, fordi det er også det, folk de vil gøre. Hvis det er, man laver en video, som alle andre også har lavet, så kan man også lige twiste den lidt. Så twister man lige lidt til sit eget behov. Så det, jeg tænkte, det er, at konceptet det går ud på, at du får en besked fra en følger, og du nævner ikke navn på følgeren i videoen. Ja, og så ved du ligesom heller ikke, om den her hemmelighed her, den ligesom er sand eller falsk. Så jeg tænkte, hvorfor så ikke bare opfordre folk til at lave den sygeste oven i hovedet hemmelighed, som de har, som der bare kommer til at lyde helt dumt, fordi du ved ikke, om det er rigtigt eller forkert, så det kan også godt være, at faktisk nogle af de her hemmeligheder, det er rigtigt. Jeg er fandme spændt på at se, hvor kreative folk kan være. Ja, altså, eller faktisk syge hovedet. Altså, jeg forventer, at folk de er rimelig dank, men nu er det min Instagram-story, så jeg ved ikke lige helt, hvor mange der ligesom har været så kreative igen. Og man kan lige så godt nævne nu, altså jeg er 100 på, at der er så stor en del af dem, der laver den originale version, hvor følgerne lyver. Det gør de. Præcis. Fordi, det er bare gerne, fordi folk gerne vil. De vil gerne være eller vælge en vild eller sådan lige noget. Lige præcis. Så derfor, og får det bare til at lave det vildt. Det er det vildeste, fordi der er ikke nogen, der gider at høre på et eller andet. Eller der sidder og sutter tær og sådan noget. Jeg har pruttet i klassen. Det skal være et eller andet helt åndssvært og helt ekstremt. Så nu skal vi se, hvor kreative folk er. Ja. Og jeg har læst nogle af beskederne, det har Sofie ikke, så jeg skal til at læse dem højt for hende. Hun har ikke hørt dem nu, så jeg har faktisk heller ikke hørt dem alle sammen her. Men jeg tager lige nogle stykker, der er sådan lidt kort, og så tager nogle, der er lidt lange, så der er sådan okay. En god, lang historie. Bring it. Jo, der er en, der lige har skrevet en lille hemmelighed her. Okay. Jeg sad og skid, så kom min hund og kiggede på mig. Kunne ikke lade være, så kom ud over den. You feeling disturbed now. jeg fik det bogstaveligt, altså helt bogstaveligt til, at jeg fik sådan... Du fik bare sympati med hunden. Jeg fik en eller anden ubehagelig følelse gennem hele min krop. What the fuck, man, du blackoutet bare. Lige nu er jeg så outet, som man fysisk kan være. Du blackoutet jo. Åh, lol. Nå, vi har en her. Nå, der er faktisk en her fra en Jackstar-fan. Nogle gange, når jeg ikke ved, hvad jeg skal ned til, søger jeg hele porno op igennem i håb om at finde Jackstar-lande. og når det ikke lykkes, så sidder jeg og kigger hele hans Instagram igennem, for at kunne komme, og det lykkedes hver eneste gang. P.S. Det er ikke løgn. Må jeg godt? Er det en pil, han drik? Vi forholder ting anonyme her på kanalen. Var der en, der var lidt for hård? Du kan tage den. Kom i gang til at stikke min finger op i min vens hunds røv, fordi jeg skulle have den op på en trampolin. Jeg kan aldrig få det der syn ud af mit hoved. Det er sådan, så kommer man sådan til at tage hunden op, og så kommer man til sådan, at stikke tommelfinger op i røven på den. Og så kan den bare pive og sådan noget, og så sådan... Okay, der er en lang en her. Rigtig lang. Og det er en med mig og min fætter. Altså ikke min fætter, men altså... Mig og min fætter, der er 4 år ældre end mig, har altid haft et godt øje til hinanden. Men her på det seneste er vi begyndt at kysse lidt og pille lidt. Vi ved jo godt, at det er forkert, men vi kan bare ikke lade være. Mig og min mor tog ned og besøgte min moster, onkel og fætter i sommerhuset. Og en aften tog de ud i byen, så vi var alene derhjemme. Så tog vi ned og handlede, fordi vi tænkte, vi skulle hygge os lidt. Og der skulle vi så til at lægge tingene på båndet. Og så er det, at han havde taget en par kondomer. Vidste ikke helt, hvordan jeg skulle reagere, men blev faktisk ret glad. Men senere på aftenen, da vi sad i sofaen og så vi film, så begyndte vi at kysse. Og lige pludselig spurgte han om, vi skulle have sex. Jeg var jomfru og vidste ikke helt, hvad jeg skulle svare, men havde bare mega meget lyst, så jeg sagde ja. Vi skyndte os bare ind på mit gæsteværelse, og så gik vi bare i gang. Jeg ved ikke helt, om jeg fortryder det, men det var mega dejligt. Vi ved jo godt, det er mega forkert, og det er nok min hemmelighed. Vi aldrig har sagt det til nogen, og kommer aldrig til at sige det til nogen. P.S. Det er ikke rigtigt, jeg selv opdagede det. Eller har hun? Har hun? Jeg troede, det var en han. En han, der boller sin fætter? Ja, det er det godt. Selvfølgelig nok. Vi støtter Pride her på kanalen. Shit, det var detaljeret. Lidt for detaljeret, tænker jeg også. Min vildeste sandhedskrost af hemmelighed er nok dengang, jeg var på skiferie for anden gang. Jeg var på skiskole, hvor vi så skulle med en skil eller stolelift op. Jeg kommer så til at skubbe min kammerat ud af liften. Jeg placerede min stang lige bagom, og så vil jeg lige tage den tilbage, men i stedet faldt 10 meter ned. Det tror jeg er rigtigt, den der.
Han skriver også din sandhed. Det tror jeg 100% er rigtigt. Ej. Men jeg går over, hvis det var, jeg sad i en skilift, og min kammerat han bare sad ved siden af, så skulle jeg til at have noget. Så skulle jeg have noget bag ham, og så falder han bare 10 meter ned og lander ned i sne, men det kunne jeg lige godt forestille mig. Og jeg tror bare, jeg endte med at være flad og grin. Det var bare sådan at tænke, om han var okay eller sådan noget. Sådan... Jeg tror virkelig, at drenge og piger reagerer forskelligt på sådan noget. Ja, du var sikkert bare være sådan, hjælp, og jeg var bare sådan, så var jeg bare begyndt at optage det til sådan en MyStory eller sådan noget. Ja, lige præcis. Der er en, der skriver her. Jeg var i svømmehallen med min klasse, så var der en, der slog sig, og så han græd, så spurgte jeg ham, hvad der var galt. Så slog han mig! Så klappede jeg ham ind tilbage. Så klappede jeg ham ind tilbage, og så kom hans far og råbte og skreg af mig, og så klappede jeg ham også ind, og så var jeg, og så blev jeg sendt hjem. Fed, var. Fuck, hvor fedt. Ej, hvor det fedt. Sandt. Se, det er sådan nogle historier, der jeg gerne vil høre. Jeg gider ikke høre det der med, at de sådan har et eller andet spise noget øvervoksen dip. Har det her problem med, at når jeg er oppe på mit værelse, og jeg skal tisse meget, så går jeg ikke ned på toilettet, for det magter jeg ikke. I stedet for at tisse, så jeg vil lige sætte seng, og jeg har gjort det flere gange, så nu lugter der tisse i hele ens værelse. Det var faktisk en lortehumor. Jeg sidder bare og griner og tisser og prutter. Syttede præsten i min mormors garage. Det er sandt. 100. Er du sikker på, at det står der, hvad hende, der ser sådan på? Det er rigtigt, se der. Syttede præsten. Det var lige bare på. Jamen, det er rigtigt. Kom her. Han var engang i et hoppeland med to sine venner. Pludselig slog jeg en våd prut, men tænkte ikke så meget over det, før jeg hoppede og landede på røven. Det var lidt en lortesituation. Især fordi, det var min yndlingsunderhakker. Hvordan kan man slå en våd prut? En våd prut? Ja. Det er når der kommer sovs med ud. No, det er sådan en eller anden just term, sikkert. Jeg var i Irak med min mamma og pappa, og vi har gået flere timer i ørkenen, og så fandt vi en brønd. Nede i den brønd lå der en cheeseburger, chicken nuggets og en faxe. Der lå også tilfældigvis et ræb, så min far hejste mig ned. Da jeg kom tættere på cheeseburgeren, synes jeg så en figur. Det var Futte! Han sagde, please ikke sige, jeg ikke holder slange i kuren. Og så døde vi. Okay, det var fandme kreativ. Kæft, mand. Og fandme godt fundet på den der. Og Futte, der bare sidder. Ikke sige det til nogen. All love to Futte. Min hemmelighed er, at jeg er gay, men ikke på den måde. Ser jeg stadig straight porn. Men. Så slutter den der. Der var ikke mere til den. Jeg stod virkelig og ventede på den. Nå, okay, nu tænker jeg nu. Jeg var sådan lidt, jeg ved ikke, om man har glemt at skrive resten, men... Herre Jakob, hvor skal man sende sine hemmeligheder hen? Jeg er lidt forvirret. Interessant. Joe Jax, min største hemmelighed er sgu, at jeg har set Phil Aversens video. Hvad mener du det? Fuck, man. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig også, jeg er subbet til en. Sådan en guilty pleasure. Altså, er den sand? Altså, mener du det? Jeg ved ikke, om den er sand, men altså... Altså det er lidt for vildt. Altså, personen på Instagram har sådan en anonym bruger. Så jeg tror, det er lidt af sådan en... Det er fordi, han gerne vil ud med det, men jeg tør ikke rigtig sige det til nogen, fordi det er sådan lidt pinligt. Han har sikkert lavet profilen bare for at kunne svare og komme ud med det. Jamen det er det, den har sådan nemlig sådan mega ulige navn, der bare ikke er... Men respekt for at komme ud med det, mate. Det er, altså, jeg tror ikke, du er den eneste, desværre. Det er fedt med folk, der kommer ud med deres ærlighed. Ja, det er særligt. Wow, tavligt, mand. Det er clickbait! Det er løgn. Det er den video, jeg lige har lavet, det er clickbait. Er det clickbait? Det der, jeg laver der. Ja. Hvad er der clickbait ved det? Hvad skal titlen være? Det skal godt være, Jack sutter mine nipples. Det bliver det. Ej, Jeg blev engang bustet af min storsøster, de onanerer. Vi stirrede på hinanden i noget tid, og så satte hun sig ved siden af, og så begyndte hun at onanere med mig. Så det er jo også vigtigt nogle gange at ligesom have god fokus på familiekærlighed. Det er også vigtigt ligesom at... Ja. Og ligesom at have nogle ting til fælles med familien og sådan noget der. Så Den som family altså, altså, så længe man holder det inden for familien, kan man sige jo. Ja. Så er der ikke noget problem med det. Så er det all good, jo. I gang, da jeg for 2 år siden spillede jeg Fortnite på min Wii, og så kom der en og hævde det trådløst stik ud. Efter den dag har det aldrig været det samme. Nu bliver jeg voldtaget og gemt væk i en kælder. Jeg tror, det er den værste drejning, jeg nogensinde har hørt i mit liv. Tror du, den er rigtig? Det ved jeg ikke. Altså, jeg kan allerede sige nu, det er ikke rigtigt. Fordi Fortnite eksisterede ikke for 2 år siden. I hvert fald ikke Battle Royale-moden. Så det er selvfølgelig ikke rigtigt, altså. Nu skriver man godt nok noget med, at... og så skriver man også, at det trådløse stik blev hævet ud. Du kan ikke hive et trådløst stik ud, for der er ikke noget at hive ud. Det er trådløst. Altså... Men altså, han sidder sikkert nede i en kælder og bliver voldtaget lige nu. Så. CIA Jax, hva'? Jamen, det er altså... Det er jo det er mig, der exposer folk jo. Er det rigtigt? Jo. Er det ikke rigtigt? Jeg kom i gang til at tage min lærer på røven, fordi jeg troede, det var en af mine veninder. Så skulle jeg op til skoleinspektøren og så ringede de til mine forældre. Og så skulle jeg gå sådan noget hjælpeting i 2 måneder. Tror du, den er rigtig? Men! Hvis nu læreren havde en god røv, var det så det værd med de 2 måneder der? Stræk en god røv jo. Så kunne det jo godt være det værd. Altså, det skal vi ikke, altså. Men det er jo altid... Jeg tror bare ikke, det er en ting, jeg kan sætte mig ind i, Jax. Det er ikke noget, du kan sætte den i. Nej. En god røv. Det er ikke noget, du sådan kan sætte dig ind i.
Nej. Hej Jax. Okay, så for et par år siden, så havde jeg planlagt at overraske min veninde på en fødselsdag. Så jeg aftaler med et par af vores gode venner og hendes kæreste og storebror, så han kunne lukke os ind, at vi skulle overraske hende efter skole. Vi går så hjem til hende og hendes storebror, som skulle på arbejde, lukker os ind. Vi gør os klar til at gå ind på hendes værelse, Rose Price. Og jeg og hendes kæreste går først, og så de andre lige bag os. Hendes kæreste åbner sig døren. Det første vi ser er hende, der er godt i gang med at have sex med en fra vores parlægklasse. Så ja. Men jeg tænker så, at så mangler ligesom en fortsættelse derefter. Så jeg tænker ligesom, at hvis man lige sådan skal bruge fantasien en gang, så hopper de selvfølgelig med på den. Og så... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Så spiller de alle sammen brætspil. Det er det, man gør jo. Altså, der er ikke nogen grund til at blive sur på den, men de skal bare begynde at spille brætspil. Jeg er virkelig skræmt lige nu, Jack, over alle de der ting der. Er du skræmt over det? Ja, fordi jeg... Det er ikke mig, der har fundet på det. Der er nogen, der ikke har været så kreative, og så er der nogen, der har været udsat for... Lidt af hvert. Men i hvert fald, mand, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så den her video, mand. Hvis I godt kunne lide det, så må jeg gerne smide et like, og så er der guldtuben i gang, som vi alle ved jo. Og det her er så ikke en gaming-video, så derfor skal I ikke stemme på mig til årets gamer. Så. Men jeg stemmer på Jack Second. Jack Second eller Twitch, mand. Også en Twitch-kanal. Et eller andet, ja. En eller anden der Jack Second i hvert fald. Han skal vinde årets gamer. Jack Second? Ja, har du hørt om det? Det er min Twitch-kanal, der er nomineret. Er det? Ja, hvis man trykker besøg kanal, så er det min Twitch. Nej, det er Twitch, kan ikke blive nomineret til guldtub. Jo. Nej. Troll. Jeg troll ikke? Jo, du gør. Jeg troll ikke? Jo, du gør. Nej, der er min Twitch, der nomineret. Twitch, kan ja. Ja. Nå, men det var alt for det her for den her video her. Hvis det er, så husk at tjekke Sofies kanal ud, og du så... Godt, du kalder mig lige Sofie. Hvad? Du kalder mig lige Sofie. Jeg kalder dig Sofia. Sofie. Jeg sidder og prøver at give dig et shoutout, og så sidder du bare og så tager ned med det her, fordi du mener, at jeg er udtalt for det der gider jeg ikke. Det gider ikke det der. Glem det. Nej. Så er der ikke noget shoutout. Nej, men så er der ikke noget shoutout til dig. Det beklager jeg. Tak fordi du så med i dag. Jeg ved ikke, hvad det der var. I actually want to kill myself.